Sådan Kids. Bøger til små læseheste. Heste kan godt lide at sove i halm, og sådan et menneske som mig kan godt lide at sove i en seng med en dejlig dyne. Og så er tingene så forskellige, og nogle bor i et lille hus, og nogle bor i et stort hus. Og Lotta og Per, de er ikke spor af ens, de er faktisk lidt anderledes fra hinanden. Men hold da op, når de leger sammen, så sker der nogle sjove ting. Og det skal vi høre en historie om. Her kommer Lotte og Per anderledes, af Gunilla Volle. Her er Lotte. Det her er også Lotte, men nu ser Lotte helt anderledes ud. Hun har to sløjfer i håret. Her er Per. Per er lige så stor som Lotte, men ellers er de helt forskellige fra hinanden. Lotte ser anderledes ud end Per, og Per ser anderledes ud end Lotte. Hjemme hos Per er der helt anderledes, synes Lotte. Per bor i et lille hus, hvor der ikke bor andre end Pers familie. Men Lotte bor i et stort hus, hvor der bor mange familier i mange lejligheder. Det synes Per er helt anderledes. I Lottes familie er der en mor og en far, som skiftes til at være hjemme hos Lotte og lillebror. Hjemme hos Per er det anderledes. Hos Per er der ingen far, i stedet for er der en mormor, som altid er hjemme hos Per og hans hund, når Pers mor er på arbejde. Lotte er vant til sin lillebror og bliver tit træt af at lege med ham. Men Per synes, at lillebrødre er noget sjovt og anderledes. Han vil altid lege med Lottes lillebror, og han vil gerne have sin egen lillebror. Per er vant til sin hund. Han bliver tit træt, når den leger for voldsomt. Men Lotte synes, at hunde er sjove og helt anderledes. Hun vil gerne have en hund at lege voldsomt med. Når Lotte leger med sig selv, ved Lotte altid, hvad Lotte finder på. Så er der ikke noget, der er anderledes. Når Per er med, bliver alting anderledes, for så kan Per og Lotte finde på noget sammen. Det er sjovt at klæde sig ud. Så bliver de begge to så dejligt anderledes, Både Per og Lotte. Uha! Når lyset bliver slukket, er alt anderledes. Vemligt anderledes. Lotte kender ikke Per, og Per kender ikke Lotte, når de har det mærkelige tøj på. Men lidt efter bliver det vemmelige anderledes til noget spændende anderledes. Lottes og Pers øjne har vendet sig til det, der var anderledes. Når Per tænder lyset, er der ikke noget anderledes. Alt er som sædvanligt. Så bliver Lotte til Lotte, og Per bliver til Per, som begge to er meget sultne. Sjovt nok, med maderne er det også anderledes. Pølsemaden smager anderledes end ostemaden. Ja, det mærkelige anderledes er vist nok i alting. Og det er da kun godt, for ellers bliver alting jo ved med at være som sædvanligt. Ej, hvor de hygger sig, de to. Hvad kan du bedst lide? Ostemad eller pølsemad? Mælkebytter. Okay, det tror jeg ikke, du får overtænkt mig til at spise, Louis. Vi ses. Op op